Vi startede med at bruge Sideline for 10-12 år siden. Og det gjorde vi, fordi vi manglede et redskab, hvor vi kunne samle data. Så det ikke bare lå på alle mulige computere, og trænerne forsvandt, og så lå det på deres computer. Så vi manglede et fælles sted, hvor vi havde al information, og hvorfor alle folk kunne tilgå det. Og så faldt vi over Sideline dengang. Det var klart det bedste dengang, og stadigvæk klart det bedste til at bruge til det. Fordi det er så nemt at gå til, og alle kan bruge det. I Brøndby har vi jo en strategiplan, der hedder 6.4. Et af benene i den er digitalisering. Og noget af det, som vi bruger meget energi på, det er at finde ud af, hvordan kan vi forbedre alle vores spillere ved at digitalisere flere ting, ved at bruge data, så vi har hentet folk ind, som er gode til det. Og der behøver vi noget software. Og der er til Masterclass Sideline et godt software, fordi det kan vi lynhurtigt implementere, vi kan lynhurtigt få ting ud, fordi digitalisering handler jo ikke kun om at hente data ind, det handler om at tage det ud og kunne bruge det til noget. For hvis ikke spillerne bliver bedre og holdene bliver bedre, så kan det være lige meget. Så derfor synes vi, det har været vigtigt fra starten af at skulle øge trænernes forståelse for at bruge data, og det kræver et godt software. Og når vi har det, som vi har nu, så har de et godt redskab til at gøre spillerne bedre. Så derfor er digitalisering vigtig for klubben. Alle trænere bruger det dagligt på den måde, at alle information omkring træning, træningsprogrammer, hvem deltager i træning, hvem er skadet, kampe, hvem spiller ikke, hvem har scoret, hvem scorer ikke, hvor lang tid de spillede. Altså alle sådan nogle informationer, som man samler omkring spillere, de bliver samlet hver dag og inddateret hver dag. Så det er en daglig rutine, som trænerne laver før og efter hver træning. Træningen bliver planlagt, alle øvelserne ligger i Sideliner, bliver planlagt ud for det, og trukket ud og bliver brugt for det. Så altså, for os er det bare en daglig del, ligesom vi klæder om, og så bruger vi også Sideline til at registrere til. Altså spillere elsker jo at være i centrum. Så det, at der er noget, som kun omhandler dem, at de skal svare på noget om mig, og om hvad for nogle gode klip skal jeg lave, og hvad gør jeg godt, og hvad gør jeg skidt, og hvordan kan jeg blive bedre. Det suger de jo til sig. Og så på den måde bliver det også en filosofi, at vi forsøger at bruge digitaliseringen og softwaren til at gøre spillerne tage mere ansvar for deres egen udvikling. Fordi når de bliver så gode, at de kommer op i førsteårstruppen, og når de bliver så gode, at de kommer til udlandet, så er der kun dem selv til at tage ansvar for. Det tager noget tid, fordi at al den information og alt det data, der ligger i programmet, er noget, man lægger ind. Så det er ligesom et arkivskab, hvor man lægger alting ind, og så kan man selv tage det ud i alle mulige formater senere. Så til at starte med, så tager det noget tid at implementere, men det kommer meget hurtigt igen. Så hvis man starter lidt stille og roligt og tager små ting ad gangen, så finder man ud af, hvor meget man får igen, og så begynder det at vokse. Et af programmets styrker er, jo mere man bruger det, jo bedre bliver det. Jeg synes, der er to ting, som sådan slår i øjnene, hvad der er det bedste i Sideline. Det ene er, hvor nemt det er at bruge, og det andet er, at supporten er så god som den.